Hallo og velkommen til. Jeg synes, jeg skulle da lige være med på den her bandwagon med at spille noget Fall Guys. Og det var faktisk meget grineren. Jeg spillede det sammen med Noofy, en som folk har savnet meget på kanalen, men han er simpelthen ikke så meget til Fortnite lige for tiden. Men jeg fik ham overtalt til at spille noget af det her, og han havde prøvet det lidt før, så han viste mig sådan lidt, hvordan man skulle og sådan ting. Og det endte også med, at en af os vandt. Var det mig? Var det Noofy? Man ved det ikke. Det kan man se i videoen. Hvis I vil se mere sådan noget i fremtiden, det er ikke noget, der kommer til ret meget af, men en gang imellem kunne du godt være, der kom en lille video med det. Så smid videoen et like, så jeg ved, at det er noget, I gerne vil se. Og så eventuelt subscribe på kanalen, hvis du er ny. Og også bare skriv i kommentarfeltet, hvis der er noget. Ja, hvis I godt kan lide det her, og hvis I har nogle adapter. Man kan ikke rigtig lave challenges i det, kan man? Jeg er så vant til at lave challenges for dig hele tiden. Nej, jeg tror ikke, man kan. Det går da et eller andet. Men jeg føler dog, det er sådan lidt laggy. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg har. Ja, det kører kun på 60 FPS af en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Det føles sådan lidt. Det går det bare noget bilde med ind. Ja. Ja, nu skal jeg skal ikke brokke mig. Det må jeg undersøge, hvis der er noget at gøre med. Ja, lad os bare komme i gang. Halløj. Hallo. Er du en ekspert til det her? Altså, jeg vil faktisk sige det sådan. Jeg har ikke vundet endnu. Nej, okay. Men der er mange, der sådan, altså, spiller sådan et par uger, inden de vinder. Ja, okay. Men jeg kommer til finalen, faktisk. Okay. For jeg har ikke rigtig nogen idé. Altså, jeg har set nogle enkle spille det, men jeg har aldrig prøvet det selv endnu. Har du brugt penge? Men det, jeg kom jo til at købe den forkerte pakke. Det var jo ikke meningen. Fucking nært, man. Jeg har lige tjekket det, derfor jeg har det her, jeg har. Nå. Jeg kom sgu til at. Ja, det er jo et uheld. Jeg så, der var to, og så tænkte jeg, hvis det nu er noget, jeg kom til at spille, så troede jeg, at man sparede penge ved at købe den store der. Det gjorde man ikke. Det var det samme. Bare, ja, det var bare en sådan DLC, ikke? Jo. Ja, det var jeg ikke klar over. Så, ja, jeg er en fin indgjørning. En øjning også det. Nogle af dørene, der ikke virker. Okay. I start, den første row er der kun én dør, der ikke virker, men så jo færre døre der bliver, jo flere dørene bliver også låst. Okay, på den måde. Så vil jeg råde dig til at holde dig sådan foran, men ikke være ham, der bare sådan skubber tingene igennem. Okay, hvordan? Men her i starten, der burde man være heldig. Hvad gør jeg nu? Jeg kan grab folk. Det er ikke det, jeg skal. Nej. Du skal bare løbe. Okay. Lige nu skal man bare løbe. Okay. Ikke så meget. Jeg er forrest. Hvorfor har jeg kun 60 FPS? Hvad er det her for noget lort? Det er ikke tilfreds med. Jeg er forrest. Det er faktisk lidt noget blæ, det her. Fordi ej. Man ved bare, det kommer til at gå galt. Ja, det gør det. Hvor er du hen? Er det slet ikke en navneskilt? Nej. Jeg er næsten bag os nu. Fuck. Hvor er du henne? Åh, jeg er foran dig, så shit. Jamen, jeg kan ikke se dig. Jo, du er der. Jeg kan se dig. Du har en pil over dig. Okay. Okay. Men jeg tror, jeg ligger okay her, faktisk. Ja, der. Oh shit, jeg bliver bare most. Ja, det gør jeg også. Vi er oven i hinanden. Hej. Shit. Nej. Jeg tror, jeg er ude, faktisk. Nej. Vi begge to sidst, tror jeg. Nej, er vi det? Ej, vi kan måske godt nå det. Jeg er qualified. Nej, jeg er qualified ikke. Ej, skal man så ud, eller hvad? Ja, så er jeg ude. Okay, så går vi lige ud, som vi skal lige med. Så. Ja, jeg var den allerforreste, og så hopper jeg ind i en. Det der dårligt ved at være forreste der. Okay. Så hopper man ind i en fucking væg, og så. Så forfitter jeg lige der for din skyld. Så. Men det er ret grinende. Det er et vildt sjovt spil. Det minder lidt, altså. Da jeg så det først, så tænkte jeg Party Panic i Battle Royale version. Gang Beasts. Ja, det er rent nok. Det har jeg så ikke spillet, men det ligner også det. Du har set nogen der. Ja. Det er sådan lidt det samme karakter, synes jeg. Ja, det er rigtigt, men jeg tænker bare sådan det med det minigame-koncept i det. Ja, præcis. Jeg hopper ind i den første dør, der ikke. Ja, det gjorde jeg også. Ja, men det er fint nok. Der skal nok. Nu kan vi se. Ja, så skal vi over her. Der sætter vi allerede mange der. Ja, det er rigtigt. Jeg bliver puff. Nej, nu er det næsten sidst. Det er ikke godt. Ej. Der er en, der. Ja, der qualifier jeg ikke her nu. Det. Nej. Det tror jeg heller ikke, jeg gør faktisk. Vi skal jo videre. Ja, så kan jeg gøre det. Ej, jeg var. Ja. Okay, nu er bag. Næste gang, nu vinder vi begge to. Ja. Det er det er også bare en sådan obstacle course. Der er ikke så meget ved det. Okay. Og hvis du falder ned her, så bare løb videre. Det er bare hurtigere, hvis du tager den henover, men altså, jeg synes, det er svært at komme over det. Okay. Jeg har også kun prøvet den her en gang, tror jeg, men det, jeg har også set folk, de struggle rimelig meget med det. Okay. Der er ikke. Alle falder stort set ned. Okay, man skal ikke trykke på noget for. Jeg bliver bare grabbet, mand! Ja, det gør jeg også. Du grabber tilbage! Jeg kom til dig. Jeg røg ned allerede. Jamen, det er fint. Vi tager den bare hen og her. Ja, skide godt. Ja, jeg er så en af de sådan 10 forreste nu, fordi jeg klarede den oppe der. Nå. Men der er nogen, der er kommet ned fra op før mig, fordi at de havde bedre spawn. Ja, okay. Ej, folk de muffer. Muffer hedder det. Muffer. De på, fordi de gør alt muligt nu. Ja, det er bare folk. Det er bare om at løbe fremad. Ja. Der kan jeg lige komme ind her. Nej! Døde jeg nu? Nej, det kan man ikke, eller hvad?
Ja, jeg blev lige taget den dør der. Det er ikke fedt. Jeg blev lige taget af sådan en kæmpe cool. Okay. Nå. Og så her, det handler virkelig om at holde momentum, når man kommer op her. Okay. Her. Og så bare helt ud til venstre. Eller højre. Jeg er lige i midten nu. Det er måske ikke så smart. Ej, han puffer igen ham der. Det er sværere i hvert fald. Så det er sådan, at man ikke kommer over spækker sin. Du var en af de sidste. Ja, kvalificerede mig der. Og det er den igen. Åh, ja. Det er ikke ligesom, vi har prøvet den tredje gang nu. Eller det er tredje gang. Jeg kan godt i musikken. Nej, ud af dine fire første games, så har du spillet det her tre gange. Ja, det er måske ikke lige så heldigt. Jeg holder sådan lidt, hvad er den lidt underdog-stilen der? Ja, den... Ej. Jeg er allerforrest. Ja, det er ikke overhovedet. Ej. Sådan der, jeg løber ind i en væg. Så må der være nogle andre, der tager teten nu. Kom så. Ja, tak. De der brækker der, de ligger i vejen. Nej, jeg kan ikke komme videre. Ej, jeg, nej. Jeg er ude så her, tror jeg. Det tror jeg også, jeg er ved. Jo, måske. Okay. Det gør jeg ikke, tror jeg. Overhovedet ikke. Nej. Eliminate, jeg var... Nej! Jeg kaster mig ind over stregen, når det ikke. Okay, måske vi skulle prøve noget andet end den. Det kunne være lækkert. Jeg vil foreslå dig bare at løbe med de der ringe der. Den vej. Som okay. Den peger. Det kan godt være, at du tænker, okay, det er den korteste vej, det der. Men... Okay. Men så bare lad du lige taget med. Det er ikke lige mig. Jeg kan godt se, du mener med, at man skal tage den vej, den løber. Ja. Yeah. Jeg er nok det, jeg vil kalde ret langt bagud her. Falder du ned her, så spiller du også bare videre, så er det bare lidt noget lort. Okay, men jeg er først forbi boldene nu. Og det er okay. Åh! Oh! Okay. Hej, stop, Kant! Åh, der løber jeg lidt forkert vej. Det... og der er sådan en hop til sidst, som du lige skal være opmærksom på. Ja, der kan jeg godt se, at... Der tog jeg ikke lige dit råd, det der kommer til at løbe. Nej! Da. Ej, jeg tror, jeg ved ikke, om jeg qualifier. Jeg er den sidste, der qualifier. Det er selvfølgelig lidt. Er du ikke qualifier? Nej. Hvor mange forskellige spil er der? Jeg ved faktisk ikke det præcise antal. Jeg har ikke spillet med alle sammen endnu. Okay. Og der. Ja, okay, så kommer jeg lidt igen nu. Skide godt. Ja, det er meget bedre, når man gør, som du siger. Det kommer jeg til at glemme lidt, men altså. Det er bedre. Hvad jeg siger. Ja. Altid gør, hvad Nufi siger. Så kommer man langt i livet. Jeg er egentlig forrest igen. Shit. Der er sådan top 10 nu eller sådan noget. Ej, så skubber han til mig i luften, den bitch. Dumme bolde. Ej, dumme bolde igen. Ej. Altså, nok ikke. Jo, nej, det gør jeg ikke. Jo. Nej, jeg var 1-2 fra. For satan. Okay, jeg er ikke god til det her. Og skal jeg lige spille videre så? Ja, prøv det. Kan vi lige se, Der er nummer, at du havde noget med 6.000, hvad? Det er ikke dig, det der. Nej, jeg havde 6.400 i gang. Ja, tror det er dig. Ja, det er dig. Nå, så det er helt hold, der ryger i det her, eller hvad? Ja. Okay. Ja, så nu er der mange, der bliver elimineret. Vent, what? Er du videre? Ja. Det, ham der, ham den sidste gule, han var åbenbart bare vanvittig. Og så han... Så han overlevede alle de der blå der. Det er ligesom et af de der japanske gameshows der, hvor de der væg kommer, og så kan man stå her. Ja, okay. Og her er det en fordel at gå sådan, ikke helt frem, men sådan de første 1-2 meter. Jeg kan også se, du... Jeg bliver taget med! Du røg ned der. Fordi der er nogle kunst, der ikke kan finde ud af spillet, mand. Det er mig. Ja, det var altså ikke, men det kunne godt være mig. I skal ikke skubbe mig, kunne I gerne lade være med det? Det kunne de ikke lade være med. Ja, jeg vil også skubbe noget. Vi er lige ved siden af den. Og der, hej. Kom her. Nej, lad være med det. Det, nej. Shit. Ja. Han kan lige smutte igennem der. Den er hurtig, den der. Nej, døren lukker. Nej, jeg nåede ikke døren. Ej, det gør du heller ikke. Nej. Endnu en gang. Jeg har gået. Fuck. Når du det? Jeg tror faktisk, jeg gør. Ja, det gør jeg. Jeg har aldrig prøvet at blive elimineret fra. Okay, så nu sætter du faktisk høje standarder til mig. Nej, men Kova, han døde rigtig meget på det. Men hvordan er den med dit skin ser ud? Jeg er en unicorn i blå. Shit, nej! Jeg vidste bare, at dø. Shit. Er du død? Jeg vidste ikke, der kommer huller i banen, jo. Eller rundt der en mur. Exit! Løb rundt om en mur, og så var der... Hør, der var et hul. Nogle gange det er også en fordel at blive dasket af de der, hvis man bliver dasket med dem. Du kan se dem der helt fremme, de er blevet dasket af dem. Ja.
Okay. Nej, jeg skal ikke være stok her. Nej, jeg er stok med pøblen nu. Jeg var så godt med. Ja, ja, så. Nej, hvorfor skal alle over til højre? Jeg er også ved højre. Jamen, jeg er gået over på venstre nu. Det er meget bedre. Jamen, det kan jeg godt se. Og nu bliver jeg jittet. Oj, jeg blev jittet. Åh, shit. Ja. Jeg tror måske stadig, at jeg er med. Jeg ved ikke, hvor langt frem du er. Jeg sad fast ved den der jittet dig lige før. Den har jittet. Ja. Den her. Au, der blev ramt. Hvad? Ah, der er lang vej nu, er det ikke? Jo. Nej! Oh. Jeg kunne nemt have qualet der, men der er ikke så langt herfra. Shit. Og der er mere endnu. Vi er begge to qualet, tror jeg. Er vi det? Shit. Det tror jeg. Okay, what? Ja, du var egentlig forreste, mand. What? Okay, jeg troede, der er langt bagud. Der er nogen, der prøver at der vil have fat i mig. han går kun efter hiv i folk om der. Det føles lidt som om, man får sådan en boost, sådan, når man går over på de forskellige platforme. Ja. Jeg var lige ved at blive skubbet ud. Ja, det skal man passe på med. Det kan man faktisk godt dø af. Det kan man. Man skal bare tage det stille og roligt. Ja. Og blive på platformen så langt som muligt. Ja, det er far... Oh, ja. I møffer. Møffer? Jamen, det gør de altså lidt. Og så 16, der skal dø. Okay. Oh, shit. Den her vej, kødder! Jamen, jeg er Gucci. Man skal, bare løbe, man skal egentlig bare løbe med den vej, den drejer. Fordi så bliver du ikke overrasket et hul bagfra eller andet. Det er ret nok. Shit, du skal på med det. Det er pishamrende farligt. Det kan man dø af. Nej. Ja, okay. Der var jeg måske lige ved at falde. Ja, der røg nogen der. Ja, jeg hopper også på ned. Shit, mand. Okay, hvor var han så? Og sådan helt ud til venstre. Ja! Længere frem, jeg blev skubbet ud! Lad os på med det nu, for det er pishamrende farligt. Hold de... Jeg er død. Jeg røg også ned. Der skal jeg sgu ikke sætte, skal jeg ikke. Nej, det skal jeg heller ikke. Nu når vi begge to er kommet så langt. Ja. Ja, er den må den ikke lige fremme? Nej, det er den ikke. Oh, det var godt, I ikke tog chance. Nej! Jeg får skubbet ud. Nej, når jeg det nu? Gønne! Jeg når det ikke nu. Nej, jeg får skubbet ud nu, Fi. Jeg var det så heldig. Jeg tror faktisk, at jeg var en af dem, der stod bag dig. Det kunne ligne dig. For nu er det ikke nok med, at sådan, ting kan tage mig ud. Nu kan andre... Okay, jeg... Se, så har man allerede tabt, faktisk. Nå. Ja, okay. Stort set. Den er done. Den er rigtig done. Ja, der mangler lidt sådan noget... Altså, det kræver lidt mere skill at vinde frem for det sådan... RNG, eller hvad det hedder. Ja, det er godt. Vent. Ja. Der vandt du sgu ikke. Men den der krone der, den bobber op og ned, så du kan... Okay, ham der, prøv at se, han er tryhard. Ja. Ja, det er ikke første gang, han vinder ham der. Et hold, vi kan være den samme. Præcis den samme. Og så er det jo nemt at finde ud af, hvem der er hvem. Okay. En, der ligner også nu. Og vi er helt modsatte hinanden. Ja, okay, han ligner også meget. Han har ikke lige fødderne, men ellers er han man til os. Er det rigtigt? Ja. Nej. Me or my guy? Og vi er lige sådan en anden. Ej. Og det er lidt 40, der qualifier. Hvis man har guldæggene, så skal man faktisk bare stå nede og bare holde dem. Skal man holde den inden? Ja, det tror jeg. Hvis man har guldæggene, så bør man bare blive dernede og bare beskytte det guldæg. Vent, hvorfor? Jeg kan ikke finde det. Det giver så mange point. Okay, hvis du bliver ramt i den der hammer der, så er det noget lort. Hvorfor er det, at jeg ikke kan grab noget, føler? Og jeg har blindet en forkert knap. Nu. Jeg holder bare ægget! Jeg skal holde i 40 sekunder, jeg står bare holdet op af en mur. Jeg kommer over og hjælper. Fordi jeg kan ikke finde ud af at samme ting op. Jeg tog guldæg! Oh. Ikke tage vores guldæg! Kan du lade være? Kom. Prøv at sige mig, ned, jeg står bare og holder. Den er oppe igen. Nej. Så, nej. Guldæg! Jeg er fedt. Nej. Jeg kan ikke finde ud af. Hvorfor er det? Jeg kan blive grabbet en time. Okay, vi røde har kun 7. Nå, det er kun sidste hold, der røde, eller hvad? Ja, det er kun sidste hold. Okay. Så kigger du... Nå, på den måde. Ja, okay, jeg kan også se, hvad du mener. Nemmere kan se. Ja, den kommer op før. Ja. Altså, man kan ikke rigtig afstandsbedømme det, men du ved i hvert fald, om du skal i midten eller ud til den ene eller den anden. Det er rigtigt. Great. Wow. Åh, noget lort! Den havde jeg ikke regnet med, den der. Jeg er død. Ej, nu, jo, for jeg troede, at der var hul imellem dem. Jeg troede, man kunne komme ud. Det er dejligt nemt at finde nu. Det er rigtigt. Nej. Nej. Saved! Det er sådan lidt GTA-agtigt, når man bare sådan ser en bil, der bare kører igennem væk. Ej, ikke sådan. Jeg kan ikke op. Du klar. Hvordan fanden er jeg ikke død? Nej, det stopper aldrig. Nope. I won't surrender.
Du er Miley Cyrus, ja. And we can't stop. Hvad fanden er det her for noget? Nå. Lige så snart, at den kommer ind på... du er blå, ikke? Jo. Ja, der er noget. Lige så snart, at den rører i mål, så kommer den ind på midten. Og så og kommer ned oppefra. Så det, er meget, det er en fordel, man kan score direkte derfra. Okay. Hvis du bare står og holder skyggen derinde, så... Jubelscene! Jubelscene! Ej, det måske lidt til det. Wow. Man bliver næsten nødt til at være målmand selv, hvis man ikke... Altså sådan, nu har I en dernede, som faktisk gør det okay. Ja, ja. Men altså, jeg stoler ikke på nogen, når jeg spiller. Nej, det er jo ofte. Man har da også, når man spiller Rocket League normalt. Hovedstød! Ej! Den går ind. Oj, godt det. Ja da! Jeg er væk på midten. Jeg føler musen, jeg er lidt træls, fordi den ikke... Ja. Den er nu ikke nødvendigvis i midten. Ej. Nej. Ej, vi har... Skal lige imellem, mand. Jamen, vi har Karius i mål. Det er 35. Ja, der skulle... Ej, kønne! Ja, selvmål! Det... Der skyder du den sgu i eget net. Det... Ja. Op på midten, kønne. Nå ja. Åh. Brug nitroen. Hvordan gør man det? I skudsugang! Hop ned med det! Hop ind i målet! Nå, okay. Go. Og fordi så kommer du op til midten, nemlig. Nå. Så kan du nå den nogle gange. Så kan man lige nå den, når den spawner. Nu er der en æg! Nej, det er sådan en rugbybold. Så kæmpe redning. Safe. Fiber redning. Ja, den har jeg vundet den her. Den går ind dernede nu. Oi. Kan vi få en mere? Ja, selvfølgelig kan vi det. Oj, kønne. Det er super, det der. Flute hollander. Ja, jeg glemmer at løbe ned. Det er lige meget. Den burde have vundet den her. Ja. Er det godt? Der skulle man så hoppe, eller hvad? Nej. Jeg tror, det var fordi, du gik ned ad siden der. Nå. Men så behøver man ikke at hoppe. Men jeg har set nogen, der falder. Jeg tror, det er lidt random. Okay. Tag dem der. Ja. Yeah. Ikke tag mig. Nej. I tager dem forkert. Ja. Og Forrest er også faldet. I er alle sammen samlet. Shit. Der er fart. Let's go, champ. Der er fart på dem der. Det er top 3. Ja. Men det er ikke nok. Det, hvordan ligger han? Nej. Nej, altså. Hvad spawner den der? Nej, de kan stadig... Okay. Nej, det er for sent nu. Ja, der er røg drømmen. Løb med dem rundt. Man skal bare helt ud til højre der. Jamen, jeg kom somehow ikke. Ej, han er også en helt sølv. Okay. Iron Man der. Ja. Ja. Jeg blev bare dasket af stedet på. Hvor er du når du der? Ja. Det går godt der, kønne. Ej, det går ikke godt nu. Ikke ryge ud, kønne. Ej, du skal huske at orientere dig også bagud. Ja, men det... Ja. Se, den kommer. Okay. Rex on Rex. Hvordan der? Ja, good. Ja, også good. Nu står de simpelthen der og prøver... En af dem prøver at stå og sådan at hive folk med igen. Ordentlig bøffel. Nej, han står bare i møder. Nå, han hiver i folk også. Okay, han stod bare der og kylling den sådan. Ja, hvordan. Der er sådan tre, der er helt ens. De løber lige ved siden af andre, og dengang der er qualified. Det er jo heldigt. Den her også. Nej, det går ikke. Shit. Banana phone. Fuck. Oh my god. Okay. Okay, jeg skal nok hoppe det første stykke her. Ja. Ja, jeg bliver også bare voldtaget, hver gang jeg hopper derind. Ja, det gør jeg da også. Jeg kan ikke... Det er ikke lige min, den her. Ej. Nej! Comeback? Ej. Der er kun 17, der kvælder sig, man. Ja, den er tabt. Den var jeg. Det var lidt svært, synes jeg. Havler stille og roligt op ad i tabellen her. Det gør jeg ikke. Den er sådan langsomt at våbe, synes jeg. Ja, du skal ikke tage dem ud i siderne der, hvor vi var. Åh, jeg rører også tilbage der. Jeg er bag dig. Okay. Fuck, jeg er egentlig base nu. Ej, jeg fejler. Det tror jeg også, jeg gør. Ja, men jeg er død her. Jeg nåede det. Eller hvad? Jeg kan måske nå det her, hvis jeg bare rammer det ordentligt her. Nej. Nej. Fuck. Og det kan ikke betale sig at hoppe op af dem der. Altså, hvis den begynder sådan at vælte, så skal man bare gå langsomt opad. Og så tager 100 år. Hvis den begynder at hoppe, så falder man. Shit. Ja, det er godt set. Shit. Sådan der. Okay, nu er der lidt videre. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. Den her har faktisk ikke så store problemer med. Inden before jeg... Selvfølgelig fucker det op, men... Ja. Der er nummer sådan... 7 eller sådan noget. Okay, der er nogen, der er i mål. Shit, mand. Så er nok nummer 12. Jeg ved ikke lige, hvad nummer jeg er. Fald ned der, fuck. Jeg er bag dig nu. Okay. Vi burde klare den. Ja. Ja, nu gør den det sikkert igen, hvor den bliver for stejl. Til at man kan løbe op ad den. Den klarede den lige, mand. Shit. Når er det? Ja, når den. Tror jeg. Ja, når det lige. Ja, den sidste. Jeg var... Nåede du det ikke? Jeg var efter dig, mand.
men vi går bare lige ud igen nu. Åh, nej, nu skal I ikke møf. Skal de ikke møs? Nej, de skal heller ikke kysse. Det skal I ikke. Så er der en der. Nummer 10, tror jeg blev. Hvad er det? Jeg tror, jeg var sidste mand eller noget. Ui. Very nice. Så sidder når de falder. Ja. Ui. Kan vide, om de bliver savsøgt af Wipeout? Ja. Det er lige en listen, bare lidt mere farverigt. Ja. Fordi Wipeout, det er med sådan noget, er det ikke blå, hvid og rødt, det er altid kører, ikke? Mod ham, der starter med at stink. Altså mod ham fra vores hold, der starter med at stink. Ah, okay, der. Det er dumt at løbe imod, Ja. Mod gul stinker i hvert fald. Han er jeg også. Man burde egentlig hjælpe ham der stinkeren der, bare sådan holde gul spiller, bare løbe tæt på ham og så bare holde gul spiller. Og det er dig, det er ikke dig jeg skal løbe efter. Det er så bare der er en pil, så det tænker du godt. Ham skal efter. Vi er her, hej Nufi. Åh, jeg kan ikke se noget, jeg kan ikke, dum, Nej, det er gul stinker! Ja, dum vinkel, rigtig dum vinkel. Da jeg sad sådan fast. Jeg overlever, nej! Ej. Nej, vi mangler kun en. Vi mangler også kun en. Vi fik den. Ja! Åh, jeg er lidt orange. Min lort lugter sjovt. Et lort? Jeg har lige skidt i hånden, og så lugter jeg til den. Okay. Nej, jeg har bare lige slået en prut, og den lugter. Nå, okay. Jamen, det gør de sådan en gang imellem. Det er det her forhindringsløb, jeg... Slime climb. Du skal bare prutte dig selv i hænderne, Luffy. Eller skyde dig selv i hænderne, så kommer det. Ja, okay. Den er virkelig fed. Jeg kan også se, der er en del forskelligt, som jeg skal igen. Og der kommer også slim op bag en. Okay. Så den er også lidt stressende. Altså, den er stresset. Den har sgu haft lidt stress. Ja, det har den. Og det minder om noget i Super Mario 64, det her. Jamen, det er også sådan lidt Super Mario, altså sådan lidt sådan de der sådan party games. Ja, yeah, true. Ja. Yeah. Nej, hvorfor gør det der? Mario hvorfor tog jeg chancen? Oh shit. Ej, nu står du vejen midt, det skal du ikke. Nej, der Jeg er død. Jeg tror jeg er død, Kønne. Jeg fandt. Jeg havde glemt at det der det gik ud til siden. Kom så, kom så. Åh, ja. Jeg er videre. Nej! Og du der nu? Okay. Vent, hvorfor sad jeg fast? Hvorfor jeg tror alle kan qualify faktisk. Hvorfor failede det der, dommer? Kønne, du skal skynde dig nu. Du er... Jeg kan ikke finde ud af at gå på de her pool nudels her. Åh nej. Muffy. Nej! Jeg følger mig ned! Comeback story of a lifetime, Muffy. Nej. Ej, nu fucker jeg også bare op, jo. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fucker så meget op, Kønne. Kæft, en comeback, jeg laver det her. Hvad laver konten? Han falder. Han er kont! Og du, ui, hvordan vil du ramme den der? Jeg kan lide det. Du skal bare vise, at du spiller alt for meget Rocket League i okay, det her. Okay, jamen det er lidt, jeg spiller med controller, det er noget helt andet. Men du har stadig skills to pay the bills. Oh, sådan, pigeon, sådan. Jeg tager bare midten. Okay, bum, okay. Hop op, skyder. Nej, jeg rammer den ikke. Ej, nu fisk. Op i luften, der. Det er dig. Ej. En til. Ja. Ej, den fik de lige over mig, den der. Ind over pitch. Ej. Men Uffe, du er... Ja, du er mundmand. Det skal godt. Flyvende hollænder. Ej. Jeg tager ham her mundmand ud, kan jeg ikke det? Jeg har mundmand. Han er nede. Ej, det kommer en ny mundmand. Gal, mand. Det er en defensive masterclass, vi har gang i. Han scorer own goal. Nej, ja da. 3-0. Kæft, vi er gode. Er der mål af os? Scorer han? Han scorer igen. Det er jo en udradering, det her. Ja, det... Den kan vi ikke tabe, ellers er det fandme pinligt. Oh shit. Jamen nu handler det også om at holde clean sheet her, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Jo, sådan der. Sådan. Ej, der går jeg så efter et rent lan her, i stedet for at gå frem og prøve at tage den der på midten. Jamen han... du skal lære med at prøve at score der. Det er ikke for mål. Det... Godt, jeg kommer og hjælper her. Ja, jeg har brug for... Godt, Kønne. Ja. Den vi havde skal... du læst for længst, ja, jo. Ja, vi skal de opgiver bolden herovre. Åh. Oh. Ej, de bliver... De... Ja! Er det U7 pigerne, vi spiller mod her, eller hvad? Ja, men det er jo... Hvad sker der? Ej, de skulle næsten lige have haft en mål, sådan det var Brasil. Det var 7-0. de er begge i finalen. Ja, du er jo også tysker. Hold nu kæft. Men ja. 5 kønne, der er 50% chance for, at vi vinder, også selvom der ikke er. Det er quick mass. Jamen, han skal ikke vinde kont og gribe fat i mig, så bliver jeg tost.
Har man godt fundet på det. Oh. Jeg tror, jeg har skabt hul her. Jeg kan ikke snakke for tidligt, selvfølgelig. Nej, nu den har du, den her, tror jeg. Du er langt i front. Jeg vil gerne have updates. Shit. Nej, jeg bliver ramt den bold. Ja, det kan jeg godt se. Men der kommer comeback story. Ej, så bliver jeg ramt der. Hvad er det for noget? Hvorfor dør jeg der? Nej, nu går det helt galt. Alt det, der går galt. Det går helt galt, Nuffy. Jeg har siddet fast under det, men... Ej. Har du den, Nuffy? Du har den. Ja! Sådan! Ej, det er en holdpræstation, så den tager jeg halvdelen af sejren. Det er en halv krone til hver. Det synes jeg også. Vent, jeg er en ulv. Jamen, der er også hale på det der. Ja, det er faktisk nu, du ser det. Det var helt tid. Det var helt tid. Kommer jeg i level igen her så? Jeg fik 1000 af det der, og så fik jeg en krone, og så det level, og... Det var simpelthen alt for Fall Guys for denne gang. Hvis du kunne lide den her video, må du meget gerne smide et like og abonner på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Ja. Kan I have en rigtig god dag. Hej hej.